han så gjort det godt. I kom med luten, sikker nøglen til et slot. Dagen cykler helst aldrig, men det skal lov for at gøre i dag. Stald og knogler knæer, kæden hopper af. Grete cykler helst aldrig, men nu er hun bange for at gå i stå. Bussen er for bøvlet, og den tager for lang tid at gå. Grete har en lejlighed på femte, som hun deler med sin kat. Hun har altid sat ære i at være hjemlig. Skov og Søren ville installere bredbånd, sikke noget pjat. Her på Senatan i Valby føler hun sig hemmelig. Men da hun med Christianshavn og tøs i sine unge dage, kunne hun charmere og bære chef og sømand. Pige min i kjolfingeren kyste sådan præsten med sin stok. Elvis Presley sagde, så de var lige ved at dø. Og tulipaner